Godt. Nu er vi nået til det punkt, hvor vi vil introducere jer for alle de ting, vi har lavet det seneste år og lidt til, fordi at der er særligt her under nedlukningen, så har vi jo kunne fokusere mere på at lave nye materialer, nye rollespil, fordi vi sådan har været knap så engageret med rollespilarrangementer rundt omkring i landet. Jeg vil lige starte med at spørge, hvor mange var med til den seneste DEU undervisningskonference om EU? Er nogen her, der var med til vores virtuelle konference i august? Nej, det er egentlig en god ting, fordi så kan vi give den fuld gas med nogle af de materialer, der også ligger sådan lige før den, så der ikke bliver alt for meget overlap. Det vigtigste at vide til en start, det er, at vores hjemmeside hedder undervisning.deu.dk. Og derinde har vi forsøgt at dele den nogenlunde logisk op, så vi har gymnasium, og egentlig så tænker jeg, at vi ret snart ender det til ungdomsuddannelser, fordi at det jo ikke alle ungdomsuddannelser, der er gymnasier, men det er rettet til samfundsfag på ungdomsuddannelserne. Og som vi også vil finde ud af, så er nogle af materialerne så særligt rettet til samfundsfag C, og der er mere derhen mod A og B, men det forsøger vi så vidt muligt at vare det til der. Og hvis vi skulle glemme det, så må vi meget gerne finde os op, men det må vi gerne være blive skarpere på. Så har vi en grundskoledel, og det er jo selvfølgelig primært til udskoling, 8. 9. 10. klasse. Og det er, der er mange efterskoler og friskoler også, der bruger vores spil og materialer rigtig meget. Og så selvfølgelig også folkeskoler rundt omkring. Så har vi lavet rollespil som en separat fag, fordi at vores rollespil kan justeres, så det passer både til udskoling og til gymnasiet, eller enten til det ene eller til det andet. Så den har fået sin egen fane, og så har vi også en nedenunder, der hedder efteruddannelse. Det handler blandt andet om de her konferencer, men også om mindre træning, og i hvert fald i fremtiden, der retter vi os ind imod også at komme mere ud. Jeg ved, der er folk i dag, der har kørt hertil fra det dybeste Sønderjylland, for eksempel Flensborg faktisk, og på den anden side af grænsen, og fra Mariager Fjord, og der er kommet rigtig langvejs frem. Så tanken er, at vi gerne vil i høj grad også komme ud der, hvor folk er i højere grad. Så til sidst har vi skoletjenesten, og det er nok vores mindste punkt, men det er mest for at indikere, at det er en mulighed at komme ind og besøge os ind i København, hvis man er på studietur, og komme ind og få et oplæg ind hos os. Det kan man jo også fx hos Opleve Europa i Goddersgade. De modtager rigtig mange skoleklasser, som vi skal høre om lige om lidt også. Så der er forskellige muligheder der for at lave noget EU-relateret på sin studietur. Yes, men nu kører vi sådan en pingpong, hvor jeg vil præsentere fire tilbud, og Camilla vil præsentere fire tilbud, og du lægger ud med et rollespil. Ja, jeg vil starte med at fortælle om vores rollespil. Og jeg tror, grund til, at jeg vil starte der, det er, fordi det er virkelig en af vores kerneaktiviteter. Det er både at lave rollespil, men også at tage ud og afholde de her rollespil. Jeg vil fortælle lidt senere mere om, hvordan det er, hvordan man får os ud, men jeg kan til at starte med at gå ind her på siden. Og der kan man se, der ligger vores rollespil, og vi har lige nu fire rollespil. Og det, jeg vil fortælle om, det er vores nyeste rollespil, der er spillet om EU's fremtid. Det tager udgangspunkt i et ældre spil, vi har haft, faktisk det første store rollespil, vi lavede. Og nu har det fået en kæmpe opdatering, så det passer til den politiske situation, vi har i dag. Og det er faktisk lige kommet på vores hjemmeside, så det er meget aktuelt. Herinde på hjemmesiden, der finder man al baggrundsviden til spillet. Der ligger materialerne, der ligger lærervejledningen, og der ligger selvfølgelig også alle rollekortene, som I kan se her. Og så står der lidt om de forskellige sessioner. Rollespillet det er bygget op, så man kan spille det. Hvis man spiller det hele, så tager det altså en hel dag plus 6 lektioner. De starter med, at eleverne de skal forhandle økonomi, så er der flygtning, og så til sidst så er det så forsvarssamarbejdet, de skal forhandle. Rollespillet er bygget op, så det kan spilles mellem 66 og 110 elever. Og det er altså, fordi der er rigtig mange roller. Der er 12 landegrupper, hvor der i hver gruppe sidder en udenrigsminister. Det er ham, der skal komme frem til en flygtningeaftale. Så sidder der en stats- og regeringsleder. Det er ham eller hende, der skal på banen, og der skal forhandles forsvarspolitik. Og så sidder der selvfølgelig også en finansminister, når der skal forhandles budget.
Men i landegrupperne, der sidder der også embedsmænd, der hjælper ministerne, klæder dem på, og der sidder også en presserådgiver, der hjælper til, hvordan man skal håndtere pressen i løbet af dagen. Og det skyldes, at der også er nogle mediegrupper med. Der er elever, der simpelthen er journalister, der er på banen hele dagen, og det har vi valgt at gøre, sådan så at de er på Instagram. Det er simpelthen der, det foregår. Det er noget nyt, vi begyndte at gøre, og det er simpelthen fordi, vi fandt ud af, at de fleste elever, de er sindssygt dygtige til Instagram. Og den viden, de har om det, og koble det til noget faglighed, og simpelthen nu er det noget fagligt, det I skal lave i løbet af dagen, det har vi i hvert fald, det vi har afprøvet med eleverne, så det fungerer det rigtig godt. At de simpelthen i løbet af dagen holder alle opdateret, men det er også dem, der stiller kritiske spørgsmål undervejs, og så præsenterer de også deres arbejde undervejs. Til sidst så har vi en gruppe, der er interesseorganisationer, og de er jo selvfølgelig med til at lave en masse lobbyarbejde, der også afspejler virkeligheden. Vi har både Business Europe med, men vi har også de gule veste, eller i spillet der hedder de så de orange veste, der altså laver nogle demonstrationer undervejs, og der kan ske alt muligt. Så der er altså de her enormt mange personlige roller, hvor alle elever simpelthen er i deres rolle i løbet af en hel dag. Som sagt, så er dagen bygget op, så vi starter med noget budgetforhandling, og så er der altså den her flygtningehåndtering, som det faglige bag, det kommer Kasper også til at fortælle senere om i dag, men altså man kan ikke sige andet end, at det er meget relevant, i og med, at den flygtningeaftale, vi har lige nu, må man sige, har spillet rimelig meget for lidt, og hvad skal jeg gøre egentlig, hvis der kommer en masse afghanske flygtninge nu her på EU-niveau, og det er altså det, eleverne de skal forhandle om. Og til sidst, så er der forsvar, der skal forhandles, og der har vi valgt at måske være lidt mere over i fantasiverdenen. Vi tager udgangspunkt i Rusland-Ukraine-krisen, men kører den altså over i et EU-perspektiv, hvor det der er Estland, der er Rusland, altså banker på døren ind til Estland, og hvad gør medlemslandene egentlig, når der er et af deres egne lande, der står med nogen, der puster dem lige i nakken. Vi anbefaler ikke, at man spiller alle sessioner i løbet af en hel dag. Man kan godt, men det er en lang dag for de fleste elever. Vores anbefaling vil helt klart være, at man spiller enten budget og flygtning eller budget og forsvar. Til sidst så slutter dagen af med et pressemøde, og det kan man tage med som en opsummering i løbet af dagen. Hvis man vælger at spille det selv, så ligger der som sagt en lærervejledning herinde under materialer. Og der kan man altså se præcis, hvad man skal gøre. Men man kan også booke mig og Kasper, der kommer ud på skolen. Så skal I facilitere det praktiske. Og så er det altså os, der står for hele dagen alt det faglige. Det vil sige, at vi både introducerer spillet og går rundt undervejs, men det er også os, der sidder for bordende og leder forhandlingerne i løbet af dagen. Jeg tænker egentlig, det er det, jeg vil sige om vores rollespil, medmindre der er nogen, der har nogle spørgsmål til det. Ja. Jeg vil høre om, hvad gør man, hvis man ikke har så mange elever, man kan stoppe i? Altså, hvis man nu kun max har 45. Det kan godt lade sig gøre at nedjustere det. Og det, altså, det er et storskalaspil, men man kan jo godt sige, at vi tager en lille bitte del af det og gør det. Okay. 45 elever er stadig i min verden mange elever. Der er ikke 12 landegruppe, 5 mediegrupper, og så er der 5 interessegrupper. Og man kan jo godt sige, at vi spiller dagen uden journalister. Det vil jeg personligt ikke gøre, men det kan man jo godt. Man kan også godt sige, at det er et hårdt op at arbejde og være udenrigsminister, nu skal du også være finansminister. Det kan man jo også gøre, og på den måde. Og man kan jo også sige, at man spiller kun en enkelt session. Altså, der er mange forskellige måder, man gør det, og jeg vil sige, det må. Hvis I tager os ud og spiller for eksempel til 45 elever, så vil jeg sige, så er det en dialog, fordi I kender jeres elever bedst. Ja. Hvad er det bedste? Har I nogle elever, der godt kan lide at være på i løbet af dagen og diskutere meget? Så det er jo ikke det, vi skal pille ved. Så skal vi lade det, eleverne få lov til det. Men vi har altså også andre tilbud til mindre rollespil. Og det vil jeg også fortælle nogle af vores andre materialer. Hvor man kan gøre noget andet, også hvis man har bare en enkelt klasse, måske 25 elever, man kan gøre det i stedet for. Yes. Yes. Og en af de, hvis,
en lille ting, jeg lige vil tilføje, det er, at, man, at vi, bruger, vi har sådan en valuta i spillet, der er karameller. Jeg ved ikke, om nogen af jer har prøvet at spille et af vores rollespil, før der nogen har det, spillet et DU-rollespil. Så det er, noget, det er noget, der går igen fra tidligere, det er, at vi har en valuta, der hedder karameller, og det lyder sådan egentlig banalt, men eleverne elsker sådan det der med at være Tyskland, og så har jeg 145 karameller, og der er også Estland, der kun har én. Så ideen med det er, at de får sådan en meget sådan taktil forståelse for EU-landenes styrke, altså hvem er det, der økonomisk har de største muskler, og hvordan kan man bruge sine midler, for eksempel når du skal bedrive forsvarspolitik, eller når du vil prøve at lokke et andet land, lokke Polen til at levere mere til EU-budgettet, jamen, så er der måske nogle aftaler den anden vej. Så det er sådan et godt smørmiddel i den forstand, at man kan tingene giver dialogen godt i gang mellem eleverne. Mm. Yes, jeg vil gå videre med et andet rollespil, vi har lavet ved udgav her i det tidlige forår. Og det er spillet om Brexit. Og jeg skal lige starte med at spørge, hvor mange af jer, på ungdomsuddannelserne har elever, der har henholdsvis samfundsfag A og engelsk A? Er nogen, der har det? Der er der nogle stykker, der har. Jeg vil også sige, at selvom at eleverne ikke har engelsk A, men tør kasse ud i det, så er det et godt spil. Det foregår nemlig på engelsk. Man kan forsøge det også med en meget dygtig 9. og 10. klasse, men det er et spil, der er differentieret, så det er relativt mere krævende, end spillet om EU's fremtid er, fordi Brexit er, som I nok ved, krævende stof. Vi har udviklet det i samarbejde med Center for Irske Studier her ved Aarhus Universitet. Der sidder en forsker, der hedder Sara Quaid, og er rigtig, rigtig godt inde i irske forhold, og hun har så været med til at vi kunne finde en balance mellem det faglige, hvor eleverne faktisk kommer helt ind under huden på Brexit-tematikken og forstår, hvad der er på spil for nordirerne, hvad der er på spil for Irland, for Storbritannien, for EU-institutionerne og for medlemslandene. Og så selvfølgelig alle de interessegrupper, der har noget at vinde eller noget at tabe. Så vi har både irske nationalister med, vi har den nordirske handelsunion, vi har fiskere med og alle mulige andre, der står til at vinde eller tabe noget ved udfaldet af Brexit. Den måde, vi har bygget op på, er, at vi har lavet sådan nogle draft agreements, fordi at dels så talte man om, at det var en skilsmisseaftale, hvordan får vi EU og Storbritannien viklet ud af hinanden, og derefter så skulle man så også forsøge at forhandle en handelsaftale, altså nye vilkår for samhandlen mellem Storbritannien og EU. Her er så the withdrawal agreement, som vi har prøvet at få sådan til at se lidt formelt ud, og der har vi lavet et lille forberedelsesforløb, så eleverne har en chance for at prøve at læse sig ind i noget af det her stof, og så har vi så lavet tre artikler for at holde det simpelt. Jeg tror, at den virkelige Brexit-aftale er på en 600-700 sider, så vi skal sådan prøve at finde en balance der. Og så er vi så helt bevidst lavet nogle formuleringer, som favoriserer den ene eller den anden side. Så for eksempel den første. The border between the UK and the EU will be placed in the Irish Sea between the UK and Great Britain and Northern Ireland. Og der vil eleverne, det lyder umiddelbart indviklet, men eleverne vil få rollekort, hvor der ligesom står, hvad er vores indstilling til den her artikel? Og på den måde så bliver de provokeret til at komme ud af starthullerne og mene noget og prøve at ændre på artiklen og ændre på slagets gang. For at give eleverne noget støtte og et stillads, de kan debattere op af, så har vi lavet sådan nogle amendments, altså nogle bud på, hvad man kan sætte i stedet for. Altså hvordan kan man korrigere de her provokerende udsagn, som vi kommer med i den her draft agreement. Så der kan de tage de her amendments og foreslå dem, men det er ikke bare sådan en automatik, hvor de så bare siger, jamen vi vil gerne have 2B i stedet for. Altså de skal gå ind og argumentere for, på engelsk, hvorfor artikel eller amendment 2B går ind og forbedrer aftalen i deres perspektiv. Og det lyder lidt krævende, og det er det sådan set også. Og det vi fandt ud af er, at det er rigtig godt at tage sig tid til at forberede eleverne på hele baghistorien, kan man sige. Det kommer Camilla ind på senere. Vi lavede sådan nogle temapakker, hvor man forstår, hvor det kommer fra. Hele den her euroskepsis i Storbritannien. Hvor startede den henne? Hvordan har den udviklet sig?
over Nigel Farage og hele den her UKIP-bevægelse til selve afstemningen, så man den her forhistorie, den kommer rigtig godt med. Her har vi også lavet diverse rollespilsgrupper, som så forhåbentlig afspejler alle positionerne i Brexit-debatten. Og der kan vi så dele dem ind i fire store grupper. Dels så har vi sådan United Kingdom loyale grupper. Vi har EU-grupper, og det er faktisk også et indbygget benspænd, at vi både har rådet, og vi har sådan en særlig taskforce, og vi har EU-parlament med, fordi i virkelighedens verden, så skændes de tre grupper faktisk om at definere EU's positioner over for Storbritannien. Og det kommer man også til at se i rollespillet, og det lærer eleverne noget om, hvor komplekst det er at have at danne en fælles udenrigspolitisk front, også som vi hørte Liv Frank tale om lidt tidligere. Og derudover har vi et hav af civilsamfundsgrupper i Nordirland og Irland, og mediegrupper, som også kommer ind og blander sig. Spillet kan man køre på en formiddag, sådan cirka fra 8 til halv 12. Og det her spil er faktisk rigtig velegnet til mindre grupper, også hvis man kun har de der 25-30 elever at gøre godt med. Så kan man nemt plukke en gruppe ud fra hver kategori, og alligevel kom godt afsted med at spille det. Men som sagt, det er noget med lige at kigge lærervejledning igennem, også at vurdere, om det er noget, eleverne er i stand til, eller så kan man samle dygtige elever på tværs. Det er tænkt lidt som en særlig udfordring for eleverne. Yes, nogle spørgsmål til spillet om Brexit. Vi kommer også meget gerne ud og facilitere det, men man kan også prøve at gøre det selv. Så vil jeg fortælle lidt om vores podcastserie. Inde på grundskolen, der ligger den podcastserie om EU's historie. Den er lavet til grundskoleniveau, men man kan også bruge den i gymnasiet. Det er en rigtig god introduktion til EU's historie, man kan ligge ud med. Forløbet er bygget op over tre dele, hvor det starter med med podcasten, med en fortælling, og så er der nogle øvelser til. Og jeg vil lige afspille en lille bitte smule, så I lige kan lytte til, hvad det er for noget. Det her er en podcast om EU's historie, fordelt på tre afsnit. Det er ikke hele EU's historie, du skal til at høre. Men vi skal rejse tilbage til vigtige begivenheder, som har været med til at skabe den europæiske union. Hvis du åben. Ja, det er altså en, som man kender podcast, en stemme, der fortæller, og så er det i de her tre dele, hvor at første del, jamen det handler meget egentlig om, hvorfor startede man kul- og stålunionen, hvad er det for nogle begivenheder, der har været, og hvad er det også for nogle begivenheder, der har været undervejs, især at murens fald kommer ind på, der er med til at definere det EU, vi kender i dag. Til det er der så lavet nogle øvelser, som ligger herinde, og der kan man lave nogle af dem, eller man kan også lave dem alle sammen. Deriblandt er her nemlig også et lille mini-rollespil, hvor at det simpelthen er eleverne, der skal være politikerne, der mødes, og første gang skal prøve at beslutte, skal vi simpelthen lave det her kul- og stål-fællesskab. Og det tager eleverne med. Anden afsnit, det handler lidt mere om det samarbejde, der er i EU i dag, og hvordan det har været undervejs, og især også med set fra et dansk perspektiv, hvad er det for nogle begivenheder, der har været, der definerer Danmarks forhold til EU, især Maastricht. Da vi engang stemte nej, jamen, hvorfor var det, vi egentlig gjorde det? Til tredje del, jamen, der er det fokus på hvad er det for et fremtid, vi kigger ind i EU, hvad er det for nogle samarbejder, der definerer fremtiden, især klima, hvad gør vi egentlig der, og hvordan det har adskiller sig. Forløbet, det kan man enten bare lytte til en enkelt serie, eller man kan følge det hele vejen til dørs. Det er jo til, når vi rammer 2022, så er det jo 50-årsdagen for Danmark trådte ind i EF,
Og på den måde, kan man sige, så kan det jo i hvert fald være en anledning til at lytte til den sammen med sine elever, til at faktisk at få, hvad var det for nogle begivenheder, der også gjorde, at Danmark dengang for 50 år siden meldte sig ind. En anden ting, jeg lige vil sige, det er, at hvis man har nogle hjemsendte klasser i løbet af efteråret, det håber jeg ikke, nogen af jer kommer til at have, men så er det altså også et materiale, der egner sig rigtig godt, fordi at eleverne de kan lytte til det derhjemme, og så kan de meget let diskutere i grupper over Teams eller Zoom, eller hvad man bruger de her spørgsmål. Det er altså ret godt egnet til. Ja, det var det, jeg havde at sige om podcast. Nogle spørgsmål til? Ja, er der nogle spørgsmål? Ja. Jamen, de er cirka, hver del er på cirka sådan 18 minutter. Og kan også være gode lektier. Det er sådan noget, man kan lytte til cykelturen på vej ind, før ens lærer starter et festværkeri om EU's historie. Ja. Yes. Så har jeg lidt, igen lidt til de særligt dygtige. Vi prøver at have lidt tråd til gården og gaden. Podcasten her vil jeg mene, at langt de fleste elever kan være med på. Men vi har også lavet et særligt forløb, der hedder EU Masterclass. Og det har vi har lavet det separat til ungdomsuddannelserne og til grundskolen. Tanken bag det er at give, er at vi kan se, at mange af de talentforløb, der findes derude, er meget sådan stemmålrettet og meget rettet mod de eksakte fag og videnskab, men vi synes, der er meget lidt talentudvikling af det samfundsfaglige. I gymnasiet har man samfundsfagskop, for eksempel, ikke? Eller samfundskop hedder det vist. Men der mangler simpelthen de her ekstra forløb, som man ser så mange af til matematik og fysik for eksempel. Så det vi har lavet her, det er et forløb, som man skal tilgå med login, så det er noget med, at hvis I har nogle interesserede elever, så kan I få et prøvelogin, så kan I selv gå ind og se, hvordan det virker, og hvis I stadig er interesserede, så kan I sende elevernes mails, og så får de et login, så de kan komme ind bagved her. Og det er fuldstændig gratis, så login er ikke for at udelukke nogen, det er ligesom for at skabe et univers, som vi ved, at særligt højtbegavede og meget talentfulde elever ofte gerne vil have sådan lidt en også fordi her skal de faktisk ytre sig i chatforum og sådan, at så giver vi dem ligesom en fred til at kunne gøre det, uden at folk kan google sig frem til det og kigge med, så de kan gøre det for sig selv her. Til ungdomsuddannelsen har vi delt det ind i 4 moduler, og tanken er, at de skal ind under huden på, hvad vil det sige at være en international embedsmand. Så hvis du arbejder som diplomat i FN eller EU, som nogle af de her meget dygtige elever måske kommer til en dag, hvad vil det så sige? Så vi har et modul, der ser på, hvad er en embedsmand overhovedet? Hvad er det for nogle værdier, der kendetegner den gode embedsmand? Og så går det så videre til at tale om overgangen til den internationale embedsmand, og hvordan det ligesom, man gik fra den her loyalitet til staten, til at være loyal over for et overstatsligt eller mellemstatsligt bureaukrati. Det er sådan en ret abstrakt størrelse. Det prøver vi at gøre på en lidt sjovere måde, end jeg sådan umiddelbart kan sige det her. Og så går det så videre til livet som en EU-embedsmand. Der har vi interviewet en af de danske EU-embedsmænd fra parlamentet, der hedder Sami Lauritsen, der fortæller lidt om, hvordan er hverdagen, når man så arbejder i Bruxelles, og man er i den her såkaldte Bruxelles-boble, hvor man på sin vis er afskåret fra de 460 millioner indbyggere i EU, og sidder og arbejder på de her meget komplekse sagsområder, men alligevel skal prøve at have kontakt til baglandet, kontakt til befolkningen og forståelse for deres udfordringer. Så der forsøger vi med sådan et konkret nedslag at komme lidt tættere på den historie, og også diskutere, om Bruxelles-boblen er et demokratisk problem. Alt det her er egentlig tænkt, så eleven selv pæser sig igennem materialet. Altså det, I må selvfølgelig gerne blande jer, men det er tilrettelagt, så man kan gå igennem modulerne et for et. Til sidst her under modul 4, så kommer der sådan en særlig EU-test, og jeg ved ikke, om I kender til den, men hvis man gerne vil arbejde for EU eller et af EU's institutioner, så skal man igennem den meget frygtede konkurstest. Og konkuren, det er sådan den værste eksamen, man overhovedet kan komme i tanke om gange 10.
med en masse både vidensspørgsmål om EU. Her har vi så lavet vidensspørgsmål om det, eleven lige har lært i de første tre moduler. Men så også nogle mere sådan, udfordrende spørgsmål. Du får 10 mails på en dag, der beskriver et sagsområde fra din overordnedes perspektiv, fra et medlemslands perspektiv, fra kommissionens perspektiv, og så får du den her opgave som embedsmand, og nu skal du løse den. Hvem skal du tage hensyn til, og hvorfor? Så man bliver sat lidt under pres, eller meget under pres, og skal prøve at navigere i det her politiske farvand, hvor der er rigtig mange modstridende interesser. Når man så når her til det sidste, så starter man selve testen, så man så kører, det tager cirka en time. Det er sådan en times selveksamen, og så får man så en score til sidst, hvor vi har skrevet her sådan en forklaring, hvor man skal op på de her 35 point. Og det er selvfølgelig fuldstændig op til eleven selv, om man vil køre testen igennem 2 gange eller 10 gange, eller hvad man vil, for at nå herned. Og så har vi så udviklet et særligt kursusdiplom, som vi så tilsender, når eleven ligesom har henvendt sig og sagt, nu er jeg færdig, jeg vil gerne have mit diplom. Og så har vi så tillid til, at de har gjort det godt. Så det kan I overveje. Jeg viste jer lige gymnasiemodulet her. Det til grundskolen er faktisk endnu mere omfattende. Jeg viser det lige ganske kort. Jeg skal se, om jeg kan finde det her. Fordi der er der nemlig hele 9 moduler, og der kommer vi omkring rigtig mange forskellige tematikker, lige fra det, som vi har bredt, det indre marked, fake news, forsvar, flygtninge, klimapolitik, og hver af de moduler tager 45-60 minutter at gennemføre hver, og man kan selvfølgelig godt plukke i dem. Det er ikke sådan, at man skal sådan komme igennem alt, før man kan lave den her test. Selvfølgelig skal man have en god score, så skal man nok. Men det fine er, at man kan gøre det i sit eget tempo og dele det ud over et helt skoleår, og så ligesom have det ved siden af, og så få et særligt diplom, og ligesom man har noget, hvor man kan sige, hey, jeg er faktisk rigtig dygtig til det her internationale politik, det er noget, der interesserer mig. Og det kan jo være en fin ballast at tage med sig videre også over i gymnasiet, at man har den her særlige interesse for EU og det internationale. Så hvis I er interesseret, så sender I bare en mail til undervisning@dio.dk, og så kan jeg sende jer gratis login retur, og så kan I tilmelde lige så mange elever, I overhovedet har lyst til. Ja, så går vi videre til temapakkerne. Ja. Et andet af vores helt store eller kerneområder, jeg vil sige, det er især til gymnasiet eller ungdomsuddannelsen, det er vores temapakker. De ligger herinde, se her, som det første. Det er noget, vi udgiver, der ligger en del herinde allerede, og så udgiver vi i løbende i forbindelse tit med nogle af de andre moduler, vi har, så udgiver vi også nogle temapakker. Det vil sige, i løbet her af efteråret, der kommer en del temapakker, jeg tror, det bliver 4 styk, vi ender med at lave, der simpelthen handler om om EU's fremtiden og om de 6 prioriteter, der kommer fra kommissionen. Der ligger allerede et herinde, der beskriver det. Vores temapakker, de er bygget op, så der er en lidt tekst, eleven skal læse, og så er der rigtig mange artikler, hvor man kan læse videre. Så er der nogle arbejdsspørgsmål til, der er baseret på, i starten, der skal eleverne prøve hvad det egentlig, du har læst, redegør lidt for det, så bevæger jeg sådan ned nogle mere analyserende spørgsmål om teksterne, og så til sidst, så er det altså, at eleven selv skal på banen og diskutere eller argumentere for noget af det her. Det her emne, for eksempel Green Deal, eller det kunne så også være Brexit, hvor der ligger 3 temapakker til. Vi anbefaler, at man kan godt lave dem individuelt, men det er virkelig anbefaling, at det er meget, egnes rigtig godt til gruppearbejde, hvor eleverne virkelig kan sidde og diskutere de her emner. Der er til Brexit, hvis man for eksempel skal spille Brexit-spillet, jamen så ligger her 3 se hernede, så ligger der 3 temapakker, og så kan man jo for eksempel bruge det som forberedelse til at spille rollespillet. Og det samme kommer der også til at ligge med spil om EU's fremtid, jamen så kommer der også til at ligge nogle temapakker, man for eksempel kan køre igennem med eleverne, inden man spiller rollespillet. Det er ikke et krav eller et must, men det men så er eleverne i hvert fald ekstra godt klædt på. Ja, er der nogle spørgsmål? Det må jeg jo gerne sige til sproglærerne, at vi har en temapakke både til russisk, spansk,
engelsk og snart tysk. Håber jeg, det har vi vist ikke endnu. Nej, der kommer også lidt tysk.